Ja, vi har parallaxemetoden, som er det andet trin på afstandsstigen, og det bruges til at bestemme afstanden til stjerner eller andre himmellegemer, som er i en relativt kort afstand, og sådan rent astronomisk set vil det sige vores solsystem. Og parallaxen for en stjerne er ligesom defineret som den ændring i sigtelinjen, der skyldes jordens bevægelse om solen. Og det kan ses på figur 1,7, som også kan findes i det levende univers på side 14. Det er illustreret her. Og det ses jo ligesom, hvordan at retningen til stjernen ændrer sig i løbet af et år. Alt efter, når jorden har bevæget sig en halv omgang omkring solen, så ændrer stjernen sig her. Og det vil Maria forklare lidt om, hvordan man kan se det. Princippet bag parallaxemetode kan forklares, hvis du strækker din arm og løfter dine fingre, og så ligesom har et fokuspunkt i baggrunden, og så herefter lukker det ene øje efter det andet, og så kan du se, at baggrunden ligesom vil se ud, som om den flytter sig. Og det er i dag der måler vi afstanden i solsystemet med mere nøjagtige metoder. Vi bruger sådan en laser, og så tager man tid på, hvornår den ligesom kommer tilbage. Nå, det er gradermetode, det ved jeg ikke. Det er lige meget. Nå, men parallaxen til en stjerne, den kan bestemmes ved følgende formel, som jeg markerer med musen nu. Og der er en udledning for den sammenhæng mellem parallaxen og afstand til stjernen, som udledes i det følgende. Men det har jeg ikke tænkt mig at gennemgå, fordi det kan virke som tom snak, når man bare sidder som lytter. Begrænsningerne ved den her parallaxemetode, det er, at, som jeg også fortalt, at den ligesom kun rækker for stjerner inden for vores solsystem. Så den vil ikke rigtig kunne fungere på legemer længere væk, for eksempel stjerner i Andromeda-galaksen, ja, fordi at det er jo begrænset, hvor meget at baggrunden den flytter sig der, eller stjernerne, man fokuserer på, flytter sig, når man kommer ud til de helt lange afstande. Derudover så kan stjernerne også kun bestemmes, hvis de ligesom ligger inden for den kejleagtige, der bliver beskrevet over på figur 1,7. Den kan ikke sådan ligge den vej. Ja, altså det er krav, at stjernerne skal ligge vinkelret på jordens rotationsakse omkring solen, for eller hvis de ligger i sådan, så vil solen skygge for stjernen, hvis de ligger på samme linje, med jorden. Så hvis den sådan ligesom ligger den her vej-agtig. Ja. Yes. Så, og så lige til udledning af form for parallaxen her, så er det nødvendigt at vide, hvad et buesekund er. Og et buesekund er defineret som, jeg skal lige se, står det ikke her? Jo, et buesekund er defineret som, at 1 grad er lige med 3.600 buesekunder. Og det vil vi illustrere herovre, hvor vi har tegnet en cirkel, og en cirkel er som bekendt 360 grader. Og her tager vi 1 grads udsnit. Og så hvis vi zoomer ind på den 1 grad, så tager vi en 60. del af den ene grad, og det er så et bueminut. Og hvis vi så zoomer ind på det bueminut, vi har snittet ud her, så tager vi en 60. del af det bueminut, og så får vi et buesekund. Ja, og det er så et buesekund. og så skal det også lige siges, at den her illustration figur 1,8 er en illustration tilhørende udledning. Ja. Og herude, der kan du læse mere om vores parallaxemetode, og hvis at vores video ikke var nok til at forklare, hvad metoden går ud på, så kan man finde en videoforklaring her. Og i bogen skal man kigge på side 14 og side 213 til 214. Yes. Ja. Held og lykke.